Hej, hej, mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse, min kanal. Velkommen til. Yes. Jeg har investeret i noget, som rigtig mange snakker om inde på Shih Tzu-sider på Facebook. Og det er den her famøse trimmer fra, det er Biltemas egen produkt. Og jeg har tænkt mig at finde ud af, hvor god den egentlig er, hvor dårlig den egentlig er. Og det hele det drejer sig om den her trimmer her, og det er folk, de skriver konstant om den, og snakker meget om den og alt muligt. Så jeg har tænkt mig at finde ud af, hvor god er den her trimmer egentlig, og kan den bruges til hundeklip. Og den er genopladelig. Den er trådløs. Det vil sige, at du har ingen ledning i. Og jeg har tænkt mig at finde ud af, hvor god den er, og hvor dårlig den er til at klippe min hund, fordi jeg har en shih tzu selv. Og lige i øjeblikket, der har jeg så bare taget fra, hun var langhåret, og så har jeg bare taget og snippet det ned til, hun var enormt kort. Hun har været ved frisøren en gang for inden det. Jeg har tænkt, nu er hun ved at blive langhåret nok til, at jeg ikke gider det mere. Så jeg tog selv og klippet hende, og hun kom til at se tjavset ud, eller sådan etageklippet-agtigt, ikke særlig køn-agtigt noget. Men et eller andet sted, jeg sparede 775 kroner, hvilket jeg sagtens kan finde på at spare igen. Og så har jeg købt den her, og den kostede 299 kroner. Og derfor så tænker jeg, det er ikke penge, der er spildt. Det er ikke penge ud i håndvasken. Og slet ikke, hvis skidtet, det bare kan klippe hende omkring øjnene, omkring næsen og hernede. Og hvis den så kan tage resten af kroppen samtidig, så er det jo bare guld værd. Jeg tænker på poterne og benene. Fordi så kan man få fjernet det hår, hvor man ikke kan få klippet så man kan få set neglene og klippet negle, yes. Og så derudover så snude og ansigt, hoved. Og der er tre forskellige længder med. Det står ikke lige, hvad længde det er egentlig. Kraftig trimmer til husdyr. Driftstid cirka 3 timer med fuld ladt batteri. Justerbar klippelængde og 4 afstandsskærme. Så der står egentlig ikke noget om, hvilke former for klippelængde vi har med at gøre. Og det kunne jo godt være interessant for en person, der ønsker at finde ud af det. Så jeg åbner den lige op her, så vi kan få kigget på nogle af de her klippeafstanden her, som jeg håber er heldigvis her i. Den anden kunne næsten forestille mig, at det var laderen. Så vi har en 6 mm, en 3 mm, en 12 og en 9 mm. Vi har faktisk 4 afstandsstykker her i. Var det den sagde? Ja, justerbar kliplængde og 4 afstandsskærme. Den har jo kun tegnet her uden på kassen. Der har den altså kun tegnet 3 afstandsskærme, hedder det på dansk. Yes. Det virker faktisk ret solid. Interessant. Jeg vil lige se, om der er noget strøm på den her, så vi et eller andet sted lige kan høre, hvor meget den måske larmer. Det er der så også. Så kan vi simpelthen skubbe den der op, og så kommer der sådan et hvidt plastikstykke heroppe også. Ja. Interessant. Den er næsten mere stille end min barbermaskine. Okay. Det ved jeg så ikke, om jeg er så super tryg ved, at det ikke er metalskære. Det er simpelthen, den nederste del af skæret er metal, og den øverste del, som faktisk bevæger sig, er plastik. Så det synes jeg, der var lidt interessant. Den havde jeg ikke set komme. Jeg troede faktisk, det var metalskær. Men den får meget ros inde på Facebook-siderne. Så det siger sig helt ned i 1,3, 1,6 og 1,9 mm kan den klippe ned i, hvis du bruger de der, hvis du kører den her ud af. Det var da lidt interessant, synes jeg. Jo. Men hvis den ikke kan bruges på mig, på hende, Kirsten, som min hund hedder, så kan den i hvert fald, så kan jeg bruge den til mit ansigt. Eller de dage, hvor jeg har fået langt hår, tænker jeg. F.mk.s. Yes, jeg finder lige noget med, at jeg går dybere i klipning med det her. Eller også så finder jeg et andet sted at klippe hen. En sommerdag, ude på græsset, måske. Jeg ved det ikke. Jeg skal nok lige finde ud af det, men det bliver forlængelse med den her video her, så I ligesom får samme, så I får svaret i en og samme video. Du får lidt olie med, tror jeg det er. Det er nok klippeolie og skæreolie, yes. Og så får du en lille rengøringsbørste med. Og i den anden kasse, der har du simpelthen en lader. Yep, en ganske almindelig, helt almindelig ned til jorden lader, som vi propper ind i måsen på den her. Okay, den går lidt stramt, det ved jeg, men det er nok et spørgsmål om et par gange, så går den måske ikke så stramt længere. Men der er i hvert fald ingen tvivl om, at hvordan den skal vende. Så det er fint nok. Så i laderen med den, og så får den lov til at fuld oplade, og så får jeg lige fundet ud af en dag, hvor jeg lige får klippet min hund, så det ser lidt fornuftigt ud. Vi rykker udenfor simpelthen, fordi
at jeg vil ikke have de hårde ud over det hele. Og herude, der kan man forvente dyre lyde og naboens klippen og hækken og biler, der ræser forbi. Sådan det. Det kan vi ikke gøre noget ved. Men det er okay. Jeg har taget klipperen med herude af de fire skær. Jeg stod sådan set og tænkte, ej, hvis jeg nu bare tager den lange, men hvad så når jeg kommer ind omkring snuden, så vil jeg egentlig gerne have det kort. Så jeg tog dem alle sammen med. Og så har jeg taget lidt ekstra med. I tilfælde af, fordi min hund har endnu ikke mødt den her dims her. Og hun plejer at være rimelig okay med, at jeg introducerer nye ting for hende. Selvfølgelig så viser hun lidt nervøsitet fra starten af. Så jeg... Hvis det er, at jeg mærker for meget nervøsitet på hende, så fokuserer jeg på de steder, hvor jeg tænker, den vil være praktisk. Så som snuden, næsen, munden og poter. Og så omkring måsen. Det er der, hvor jeg tænker, at den her den kunne være smart. Og resten, det kan tages med saks. Så hun falder lidt til ro. Men sidste gang, jeg klippede hende, der blev hun ikke... Hun var ikke den nydeligste af slagsen. Så, yes. Jeg finder lige min hund. Et stykke wuff. Yes. Det var godt. Yes. Dygtig pige. Og så tager vi lige de her bånd af dig, ikke også? Den kan tages af og på, og det er et loppehalsbånd. Så nu introducerer vi den lige for hende, så hun ved, hvad der er, der foregår. Yes, lige præcis. Ja, lige præcis. Og den er fin, dygtig pige. Dygtig pige, det var godt. Ja, det var godt. Dygtig, hvor det var flot. Mm. Det var godt. Så tager vi nemlig lige og tænker og trimmer omkring øjnene. Det der, jeg tænker, det er aller værst lige i øjeblikket. Så jeg håber, I kan følge med derude. Vi skubber en lille baglands her. Og selvfølgelig vil jeg jo kigge ind mod mig selv, det er jo klart, men vi prøver lige at gøre det om på den anden side af jer. Dygtig pige. Ja, det er lidt underligt. Dygtig pige. Dygtig pige. Det er så godt. Dygtig. Dygtig. Sidste gang jeg klippede hende, der var hun ikke tilfreds med mig, fordi jeg ender med at tage noget af hendes, og det er hun altså ikke vild med. Så vi var lige uvenner et par dage. Og det samme var det også dengang med frisøren. Jeg havde været så under at sende hende op til frisøren, hvordan kunne jeg finde på det? Det er jo noget mærkeligt noget at gøre. Okay, der var han. Godt. Jeg har lige konstateret noget. Når du har den her langt fremme, så klipper den 7 gange bedre, end hvis den er her tilbage. Her tilbage, der skal den arbejde meget for det, og du skal trække meget i hårene. Så jeg foreslår til os alle sammen, at vi kører den her ud. Det er kun plastikskær, det her. Hernede. Jepper. Så nu prøver vi lige at se. Ja, du skal ikke spise hårene, vel? Det er noget mærkeligt noget, du gerne vil det. Det skal lige være med. Så kører vi videre. Så prøver jeg lige at køre hen over hovedet der. Nu bliver du kort på toppen, frøken. Det kan jeg godt sige dig. Men den tager faktisk hårene ualmindeligt godt, det må jeg skulle sige. Jeg var faktisk lidt i tvivl om, den ville være så dygtig eller så god, som alle folk de anbefaler. Jamen, skal vi lige prøve at bruge den her? Ja, dygtig pige. Dygtig pige. Dygtig pige. Det var godt. Hvor er du dygtig. Hvor er du dygtig. Det var godt, Kisse. Hvor er du dygtig. Ja, hvor er du dygtig. Ja, vi skal have den igen. Du vil godt nok trække den tilbage, jeg kan også se det på dig. Men prøv lige at se alt det hår, du kommer af med. Ja, jeg kan godt se det. Det er også noget mærkeligt noget, jeg ved det godt. Ja. Jeg vil så sige, at den her længde her, der er måske lige kort nok. Men det var sådan mere til undersiden af poten. Var mere til undersiden af poten, jeg tænkte på. Ja, det kan godt kilde. Jeg skal lige se din pote, Kirsten. Det er lidt svært at se nedenunder og så vise over mod jer, det kan I jo godt se. Men og det er også en mærkelig vinkel for hende at stå i. Jamen, jeg tager lige kaste det rundt af. Det må du undskylde.
Det må du undskylde. Jeg bliver nødt til at se den, ikke også? For at se, hvad der er ved at lave derovre. Sådan. Ja, op og stå igen. Ja, dygtig pige. Og så tænker jeg, at vi også lige fokuserer på måsen. Så har vi ligesom fokuseret de steder, hvor jeg tænker, det er, det er der, folk eventuelt kunne bruge den. Men jeg kan se, den kan også snilt bruges på toppen. Der går den op fint ind og tager den, det den skal. Så det er altså heller ikke så dårligt. Så tager vi også lige måsen hernede. Hvis du lige søger. Ja, jeg ved godt, det er meget ubehageligt, Kirsten. Jeg ved det godt. Men vi kører altså lige. Og det kan godt være, at du er meget utilfreds med det her. Det kan den altså, den kan snilt klippe den her. Jeg ved ikke, om der er en anden form for, om der kommer, nu er hende her et år gammel. Så jeg ved altså ikke lige, om der kommer en anden hård type på hende, fordi hun går hen og bliver ældre. Det har jeg ikke den fjerneste idé om. Men jeg kan godt mærke, at hun er noget utryg ved det her. Så jeg tænker lidt, jeg tager lige og smider et længere skær på, og så får jeg lige rest hende over med det her. Og så kommer der lige et færdigt resultat til jer senere. Men jeg synes faktisk, at den klipper faktisk rigtig, rigtig godt, den her. Det kan man ikke. Jeg kan godt forstå dem, der har snakket om det inde på Facebook, og hvor de nu ellers skriver om den henne, at det er et ganske udmærket stykke værktøj, eller frisørdims, eller hvad man nu skal kalde den. Og mig som overhovedet ikke. Det her, det er en læreperiode for mig, så det basker helt vildt. Jeg har aldrig nogensinde klippet en hund før, og sidste gang er lige en hund kemo overfor. Så og jeg kan se, hun tager det pænt lige i øjeblikket. Så jeg skal lige have taget her ved munden, der har hun nemlig en tendens til at have noget hår, der ryger ind, og som hun slikker ind hele tiden, og det ser skisbefjollet ud. Og så hendes, nej, det er tanden, det har ikke noget med læberne at gøre. Eller det har ikke noget med det at gøre. Godt nok, vi kører lige videre her. Jeg bemærker, som jeg står her og klipper hende, at, og især op i hovedet, at jeg vil nok sige, at den er ikke god, når du kommer ned i en længde, hvor hårdt kan ligge sig ned og sådan noget. Der tror jeg faktisk, man skal op og have fat i en bedre kvalitet. Den her, den kan godt gå an, du kan bruge lang tid på det, men altså sidste gang, der klippede jeg hende med saks, og hun kom til at ligne en kemo overfor. Det tog mig ikke engang en time, tror jeg. Min far, han siger, han tager en klipning, den tager, er det to og en halv time eller sådan noget, tager han for sin hund. Og han har oven i købet en ordentlig hunde med flere, jeg tror han har 14 skær eller sådan noget, som han har købt, der kan skifte ud, når han står og et bliver sløv eller død eller sådan noget. Men der er ingen tvivl om, at lige nu, der bruger hun en masse sanser på ting og sager, og viser en masse signaler, der fortæller mig, at det her det er meget ubehageligt for mig. Så det burde jeg nok lytte til. Og så bare nøjes med at tage polerne, og så få det overstået. Eller også så tage en saks, og så gøre det med den i stedet for. Fordi hun er meget utryg ved situationen, fordi hun har ikke haft tid til at lære den at kende. Det er meget lige på og hårdt, men det er også for videoens skyld, at jeg gør det. Og det er jeg sgu aldrig synd for hende eller andet sted. Min far, han siger, at man skal som regel gå 6 uger imellem hver klipning, hvis man vil holde det nede og have det nemt ved at klippe hende, fordi der kommer noget underuld, som er ret svært at skære i, siger han. Men hvad ved jeg om det om, jo? Jeg er sprit ny inden for det her. Så skæret er rimelig nemt at skifte ud. Det skulle man måske have gjort hernede. Det kører lige ind over sådan to hak i hver side, og der skal man simpelthen bare lige have dem løsnet ud over, sådan er så skiftet skæret. Det der, det er den korteste, jeg har, det er 3 mm. Den følger med i pakken. Ja, selvfølgelig gør den der. Jeg tror lige, vi kører noget mere omkring ansigtet og mulen for at tage det sidste heroppe. Hun slikker sig meget omkring næsen og fortæller, at det er lidt ubehageligt. Ja,
ved jeg godt. Jamen, jeg ved det godt. For eksempel ind i det der våde område, det er noget derfor, jeg lige står og provokerer hende lidt. Det øjensnask, de samtidig kan få, de her, den her rars hunde her, det er... det er simpelthen noget værd at gå i møg. Og det der inde omkring øjet, der hun bliver nervøs, og så når den rører næsen og kilder der, der bliver hun også sådan helt hvid. Det kan hun ikke. Det kilder forkert. Og det kan jeg sgu egentlig godt forstå. Så jeg tager lige det på læberne. Og så tror jeg, at jeg går ned over ryggen og så omkring benene. Jeg kan se, at den her nede der måske også lige blevet kort nok der. Lige kort nok var til ben. Ja. Og du skal lige have den. Det er lige præcis de hår der, du slikker ind, du skal have med. Jamen, det skal du lige lade være med. Det er den samme snude, ikke? Men to vidt forskellige udseende, synes jeg. Så helt klart plads til forbedring, uden tvivl. Så tror jeg lige, at vi tager og fokuserer på... Nej, numsen har jeg taget. Så tror jeg faktisk, det er det, fordi så vil jeg ikke bruge den. Så vil jeg bare tage hende hen over ryggen. Det kan vi også lige. Vi tager lige det der. Jeg synes, 9 mm er en meget fin passende længde til hende. Det synes jeg i hvert fald, men det kan godt være, at jeg tager fejl. Det vil vi resultat jo vise, når hun er kort, og vi ikke kan lave om på det. Ja. Så vi prøver lige at køre på her, og så ser vi, hvor godt det går. Og gerne lige ned midt over det hele, så vi virkelig sikrer os, at det kan ikke reddes. Nu prøver jeg at køre den anden vej. Det gik meget fint op for nakken af, men fordi hernede, der ved jeg, at hun har noget rigtig kraftigt hår. Og der tænker jeg, at det skal det, altså det bare tages bagfra. Og nu dækker jeg selvfølgelig for det. Men det er altså noget kraftigere hår. Hvis det er det, hun får over hele kroppen, så kan det godt være, at det bliver lidt problematisk at klippe hende. Nej, det tager den faktisk meget godt. Det må jeg sige. Det er altså et udmærket klipperapparat, det her. Hun har en lille del på ryggen, og det er den, vi lige arbejder med. Håret kommer godt nok af hende, så det er ikke det, der er problemet. Problemet er nok bare at få det til at se pænt ud, men igen, det er pænere end det kemo-offer, jeg lavede sidste gang, så jeg tror ikke, det her det kan blive... det kan ikke gå skidt som såren. Ikke så skidt som sidste gang. Nej, du har godt nogle hår, der siger det. Jeg ved det godt. Det er træls, at det driller. Men vi skal nok få kigget på det, Kirsten, ikke? Vi skal nok få kigget på det. Det lover dig. For lige at fjerne det værste her, ikke også? Yes. Jeg kører lige på her på ryggen, så vi kan få det overstået også. Det er en væsentlig større flage at tage i hvert fald. Og det tager hun som sådan meget pænt, kan I godt se. Det er ikke der, hvor vi har de store problemer. I øjeblikket, der ligger hun vist og slikker hår af. Men der omkring øjnene, det var der, jeg godt kunne tænke mig, at det... Jeg har set en trimmer en enkelt gang, som faktisk var så smal her, og den så ud til at være ret smart i forhold til øjnene. Og hvad er så smalt der? Jamen, det er vel under det halve af skæret på den her, tænker jeg. Så, det kan måske noget. Men jeg har ikke set den siden, og jeg ved ikke, hvad den hedder. Og jeg tænkte, nu prøver jeg lige den her, før jeg går ud og investerer mere. Jeg tror, der er et tip her, hvad jeg konstaterer selv. Jeg har ikke friseret hende i en 2 dage eller sådan eller andet i den stil. Og det jeg sådan kan mærke umiddelbart her, det er, at hvis man havde friseret hende lige inden man gik i gang, så man havde kommet hårene helt i bunden, fjernet knuder eller hvad det nu må være, alt efter hvor længe der går imellem, man friserer sin hund, og hvor lang hår den er.
så tror jeg faktisk, at jeg har kommet nemmere igennem det. Fordi det er ligesom om, jeg møder lige en gang mellem Knude, hvor jeg måske kunne have været godt at lige have friseret hende igennem der. Så jo, det tænker jeg i hvert fald. Det kunne have været et tip. Se, udfordringerne de kommer jo så der, hvor du skal ind imellem alt muligt. Fordi det er jo nemt nok at tage de store flader. Men når du skal ind under hende og ned mellem benene og mellem arm og ben, eller hvad filmen nu kalder det, så tror jeg helt sikkert, at vi får nogle udfordringer, vi ikke har forudset. Jo, bare. Det havde man nok forudset, for så står jeg ikke og siger det nu. Fjollehoved. Det er faktisk lidt pudsigt. Jeg kan sidde, jeg kommer op til hovedet på hende nu her, og lade mærke til, at når jeg kørte rundt oven på hovedet, så lå hun sådan her. Fuldstændig slappet af. Så jeg tror ikke, hun er så nervøs for den længere. Nu har hun jo også fundet ud af, hvad er det egentlig, den gør, når den fjerner mit hår. Så nu har jeg det faktisk knap så varmt længere. Så det er lidt det, jeg håber, hun opfatter her. Vi kører lige videre. Så får vi testet min teori samtidig med, om det er nemmere at komme igennem med friseret eller ej friseret. Det kunne det godt tyde på. Det er godt nok lidt svært, hvad det her på siden. Jeg ved ikke lige, hvad det er for noget. Om det er en anden type hår eller sådan et eller andet, eller om det er fordi, det er mere filtret eller et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det er. Nu har jeg prøvet at forcere det alt muligt, men det er ligesom om, at maskineriet kan bare ikke komme igennem. Nu ved jeg præcis, hvad det er, min far han snakkede om. Når du kommer over 6 uger, så får du det her underuld. Og det underuld her, det er altså bare svært at komme igennem. Og det er simpelthen det, vi døjer med lige her på siderne af hende. Og nu har jeg fået hår over det hele op i næsen. Det er bare rart. Det var ikke særlig smart. Det må jeg sige, at være en meget, meget fornuftig lille pige, der er her. Men jeg tror ikke, at jeg kunne komme til at klippe hende i hovedet på den måde. Men jeg tror faktisk, et rigtig godt tip, det er at starte nede på bagpartiet, så de vender sig til bevægelsen og kroppen, og hvad er det egentlig, den gør? Fordi jeg angreb jo ansigtet med det samme, og det var rigtig, rigtig dumt af mig, fordi jeg kunne godt se, at hun gav en masse nervøsitetstegn. Så det kunne nok fjolde mig. Men nu har hun vendt sig til den. Det er nemlig nemmere at arbejde med i ansigtet. Efter hun har vendt sig til den. Hvad er det, den gør? Den gør ingenting. Den fjerner noget hår. Okay. Bare et tip. Et forslag. Det er ikke sikkert, at hunden overhovedet vil finde sig i. Så nok bare bedre at smide ned til frisøren. Men det her det er altså en måde at spare 775 kroner på for mig. Hvis jeg kan lave 2 klipninger, så den her jo tjent hjem. Faktisk 1 klipning, så den har tjent hjem. Og halvdelen i overskud. Hvis man bemærker det, så gør det meget på min hunds præmisser. Sådan, så det er hende, altså hun får lov til at ligge ned. Det er okay. Man behøver sikkert stå op under det her. Så længe det er på ryggen og på toppen, og jeg kan sådan stå og bevæge mig rundt om hende. Men når jeg kommer til nedenunder, så bliver jeg nødt til det. Og når jeg gør det, så ved jeg nemlig også, at hun reagerer sådan her. Så bliver hun stiv. Som en lille brage. Og det er hun nemlig ikke meget for. Hun kan godt, når det er, at det er leg og hygge og inde i sofaen. Men hun vil faktisk helst gerne være det foruden. Så der kan du se, hun bliver fuldstændig stiv. Og derfor så ved jeg, at det her det er ubehageligt for hende. Så nu er jeg spændt på at se, hvordan hun reagerer, når jeg så gør sådan her. Det må jeg sige. Ned mellem poteren, på poteren. Der er det jo ret praktisk, at det her er et plastikskær i stedet for et metalskær. Så den går ikke rigtig ind, og jeg har også prøvet at sætte den på huden af mig selv. Det er kun den øverste del, der vibrerer. Så der kommer ikke til at ske nogen skader på vores små kære ejendomme. Eller vores små kære kæledyr, eller vores små kære familiemedlemmer. Alt efter, hvad I selv kalder dem jo. Så jo, det har sin fordel, at det er et plastikskær, det må jeg sige.
Men jeg er lidt tvivlsom på, hvor længe det holder. Det er jeg godt nok. Især når jeg nu ved, at min far han har 14 skærer til sit, og han sælger dem til slibene en gang imellem, og så kommer de bare tilbage. Altså, han behøver bare at røre ved hunden, så den er nøgen. Altså. Jeg beklager meget, men det er altså bare nemt lidt mod mig selv. Det er altså ikke lige alt, vi får set. Hun er bare den mest samarbejdsvillige hund, man kan finde på jorden. Når hun først finder ud af, det er ikke ondt. Det er ikke farligt. Ja, jeg kan godt se, med den maskine, så kommer det altså til at tage noget længere tid. Hvorimod saks, der tog jeg bare de totter, jeg fandt, og så klippede jeg bare fra den ene ende til den anden ende. Det her, det tager altså godt nok lidt længere tid, det må jeg sige. Så maskinen er måske nemmere, og det bliver pænere eller bedre, det ved jeg ikke. Men det er ikke hurtigere. Sidste gang, der tog det også lidt under en time. Det går den forkerte vej. Nyt batteri på kameraet. Den ene har altså godt nok kun 24 minutters optagelse tilbage, men jeg håber lidt, jeg kan nå at gøre de her to ting. Jeg kan ikke finde ud af, om det er frygten for at falde ned, eller om det er frygten for, hvad det er, vi foretager os. Fordi hun bliver stiv så snart, at jeg holder op med det, og hun begynder at slappe af, så snart jeg fortsætter med det. Og dengang jeg sådan ligesom lagde mig indover, så kunne hun bedre slappe af i det. Jeg ved ikke. Men det her, det er en form for tvang og vold og alt muligt over for en hund. Så det er ikke super godt. I får lige et sidste billede af hende, når jeg er færdig med hende. Fordi lige i øjeblikket, der kører på de sidste 8 minutter dernede. Og hvornår den så dør, det ved jeg så ikke. Så derfor så tænker jeg, I får bare et sidste kig på hende, når jeg engang er færdig. Hvor jeg tænker, nu har jeg finpudset hende. Men sådan her ser hun ud lige i øjeblikket, ikke også? Sådan der. Så hun ud lige i øjeblikket, ikke? Sådan der. Så det synes jeg faktisk, det ser meget godt ud. Det ser meget lovende ud, ikke? Jepper. Ja, en førstegangsklipning, så er det okay. At det ikke er ligesom hen ved damefrisøren. Som var mega sejt til det, har gjort det i flere år, taget uddannelse i det osv. Så derfor så tænker jeg, at det her, det er en vej fremad. Og den er lidt bedre end kemoudgaven, det må jeg skulle sige. Fordi da hun så sådan ud, der så hun forfærdelig ud. Så det her, det var Kirsten og Brian. Men jeg er også spændt på at se færdige resultater, fordi hun skal lige have lidt mere ned på mausen, og hun skal lige have lidt mere omkring halsen. Det er, men hun kan sgu egentlig også godt se sådan her ud, fordi jeg gider ikke gøre mere ud af det et eller andet sted. Nu er hun jo korthåret, og det er det hele, det drejer sig om. Det drejer sig bare om at få hende til at blive korthåret. Og hvad er korthåret? Jo, det er sommerklipning, ikke også, Kirsten? Yes. Så hun røg sgu lige helt i bunden af et år. Så nu ser hun bare fin og flot ud. Men hun har taget det pænt. Hun har taget det rigtig pænt faktisk langt hen ad vejen. I forhold til hvad jeg egentlig havde regnet med. Jeg regnede med, at vi skulle slås. Det skulle vi ikke. Og det der, det kunne man jo godt. Det kan vi sgu godt. Det kan vi godt leve med. Det kan vi godt leve med. Jeg prøver lige at kigge ned under mausen her. Se, der er lige nogle lange hår der. Der er også nogen, der siger, at man ikke bør klippe bukserne af hende. Men det har jeg altså valgt at gøre. Det har jeg altså valgt at gøre. Det er jeg sgu godt nok lige glemme af. Jeppe. Et stykke hund. Klippet. Køn er hun ikke, men jeg øver mig. Og med tiden, så bliver vi bedre. Det er jeg da helt sikker på. Det tror jeg også, hun synes. Men jeg tror også, det er dejligt for hende at blive fri for alt det hår, hvor hun ikke kunne se ud i øjnene. Og snask i øjnene og snask i det område der. Så det har hun heller ikke længere. Det er også lidt lækkert at se. Så det er sgu godt nok kissepæne. Ikke også? Ja, du har været dygtig pige. Ja, du har været dygtig pige. Ja, du har været så dygtig. Ja, du har. Hvordan kan sådan en lille buff være så dygtig? Det ved jeg ikke. Men dygtig der i hvert fald. Kom så. Ned. Super. Dygtig pige. Tak for nu.
Tusind tak, fordi du gad at se den her video omkring hundeklipperen fra Biltema. Eller hundetrimmeren, maskintrimmeren. Klippemaskinen, yes. Til at lige få snit en hund lidt kortere i manken, yes. Jeg håber, du nød den, og jeg håber, du fik noget ud af den. Jeg håber, du fik det information ud af den, du kunne. Og jeg vil til at lære at klippe rigtigt. Sådan så hun ikke render rundt og ser så tjusket ud. Yes. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.